For ikke mange år siden var der ikke det store udvalg inden for campingmøbler, men det er der kommet i dag. Det betyder også, at kvaliteten er meget svingende. Der er det helt billige, som måske kun holder en sæson, og så har vi kvalitetsvarerne, Peter, og der har I noget her. Jamen, så vi er jo igen importør for Crespo i Danmark, og Crespo i Danmark er gammel kendt mærker. Jeg vil næsten våge på, at det var nok det første rigtige campingmøbler, hvis man skal sige, før den gamle picnicstol, at der kom den type stol her for mange år siden, og var en kæmpe succes. Men så kom der jo så en periode, hvor kineserne oversprøjte markedet med kopier af stolen og svingende kvaliteter. Noget var rigtig godt, og noget var også mindre godt. Men Crespo eksisterer stadigvæk. Det er fra 1954, så det er jo ikke helt ung firma mere, men har stadigvæk udviklet sig igennem tiden. Det, der så er fantastisk, det er, at man kan faktisk stadigvæk få en af sine gamle stole, man købte for 20-30 år siden. De findes stadigvæk. Han er ikke så god til at smide ud, så hans katalog bliver bare tykkere og tykkere. Men i dag har vi jo nogle fantastisk smarte stole. I noget af for eksempel den sorte, der hedder Air Deluxe. Fantastisk komfort. Og forskellen på Crespo og andet, det er næsten nemmest at sige, det skal man sætte sig i. Det er følelsen, det er fornemmelsen. Fordi se udseende på den, jamen, det ligner jo de fleste andre stole. Der kan man ikke se et stort forskel. Men når man sætter sig en, så kan man mærke forskel. Når vi står her på Ferie for Alle, folk kommer ind og sætter en og siger, hold da op, det var en fornøjelse at sætte sådan en stol. Og her snakker vi ikke pris, for det koster selvfølgelig lidt mere at få noget, der er fantastisk godt, og det er det her. Så er der en nyhed i 2020, det er den nye grå, vi kalder Natur. Det er samme stil, den er bygget på, som er Deluxe, men en anden form for stof. Det er et helt glat stof, der imprægnerer, så den også kan tåle vand. Det kan er Deluxe selvfølgelig også, og det praller bare af. Og så får de selvfølgelig i alle mulige højder og modeller. Altså, vi har den her med justerbar ryglæn. Vi har den gode høje. En anden ting, der også bliver værd at bemærke, det er, at vi har stof hele vejen tilbage, så når man sætter sig ned i en, så føler man ikke, som man falder bagud af den. Det betyder rigtig meget, når man sidder i sådan en stol. Og det har vi så i begge serier, både i Natur og Air Deluxe. Man kan få forskellige fodskamme, og den her, der er rigtig populær ved deres skrå. Drømmeseng med to modeller, hvor der er en, der er lidt smal eller lidt smallere, når man skal normalt bredde, og så med armlæn, og så er den høje, lidt ekstra høj, og så meget bred. Og det findes så igen i begge de to serier her. Relax-stol, som man kender, det er jo sådan en rigtig komfort. Selvom man ser en, så falder man næsten naturligt i søvn. Og så har vi en rigtig fantastisk bordserie herovre. Rigtig stabil bord. Ikke tunge, heller ikke let. En god mellemvare. Og så er det jo i alle mulige forskellige højder og størrelser, så man er en til næsten hver enes behov. De har også en fantastisk skabeserie herovre. Igen, ideen med det hele, det er foldbart, det kan slå sammen, fylder ingenting, men i en høj kvalitet. Og i forskellige bredder og de forskellige modeller. Så det er lidt det, man har brug for, når man skal på camping i Crespo. Hvor er Crespo produceret henne? Jamen, det er spansk. Og vi kan jo ikke stå og sige, at alt bliver produceret i Spanien, for det gør de desværre ikke i dag. Sådan er det. Crespo har også en fabrik i Kina, det kan vi godt være erkendt. Men det er stadigvæk spansk. Så det er et godt europæisk produkt i meget høj kvalitet? Helt imponent. Altså, det er noget, man køber for livet. Ja. Du fortalte, at du havde en stol, der var i hvert fald 15-16 år gammel. Ja, jeg er en af 15-16 år gammel selv, og jeg har brugt med stranden, og jeg har ikke gået sådan og passet særligt på den, og den er lige så god som ny, og det er jo en fantastisk reklame, man kan sige det. Så yder man 5 års standardgaranti på det, og hvis man går ind og registrerer sig på Crespos hjemmeside, så kan man faktisk få 1 års ekstra garanti på det, så man ved også i produkter i år, at man står bag det, mens man sælger. Og det kan fås ud af de fleste danske campingforhandlere? Ja, rigtig mange af danske campingforhandlere. Man kan gå ind på campingagentens hjemmeside, og der kan man finde forhandlerne. Ellers så kunne det også være sin normale forhandler, han vil skaffe det hjem.